I denne video skal vi beskæftige os med fordoblingskonstant og halveringskonstant for en eksponentiel udvikling. En eksponentiel udvikling har formen y lige med b gange a i x'te, eller skrevet som funktion f af x lige med b gange a i x'te. Der er to typer. Der er en voksende eksponentiel udvikling her, og der er en aftagende eksponentiel udvikling herover. For en voksende eksponentiel udvikling taler man om en fordoblingskonstant. Det betyder, at når den eksponentielle udvikling rammer y-aksen her, så har vi værdien b heroppe fra vores forskrift, konstanten, og fordobling betyder, når b er blevet dobbelt så stor, nemlig 2b. Og så går vi ud og møder grafen og går ned på x-aksen, og det tal, der står hernede, er fordoblingskonstanten. Hvis det er et tidsligt forløb, vi regner med, så kan man sige, at det er den tid, der går fra tiden 0 og hen til tiden store T, der sker der en fordobling af y-værdien. På samme måde med halvering. Her har vi igen b-værdien, når vi skærer y-aksen, og det der taler om er, at vi skal se, hvor langt vi skal ud af x-aksen, før vi får en halvering af y-værdierne. Og det kalder vi også store T. Vi ser først på fordobling. Det er tale om en voksende eksponentiel funktion, og vi har et eksempel her. A skal være større end 0. Det hedder fremskrivningsfaktoren. Og fremskrivningsfaktoren større end 1 kunne for eksempel være a lige med 1,037. Det betyder, at vi har en eksponentiel udvikling, hvor at vækstraten eller renten er lige med 3,7%. Det er de 3,7, der står her. Og her er et billede af sådan en voksende eksponentiel funktion. Vi skal se på fordoblingskonstanten. Hvor vi skærer y-aksen har vi b, og vi skal se, at det bliver fordoblet til 2 gange b. Og det sker efter tiden store T. Hvis vi ser på, når x er 0, så vi har vores ligning her, og i den ligning her kan vi indsætte x lige med 0. Så vi siger f af 0 er lige med b gange a i 0. Det står her. b gange a i 0, b lader vi stå, gange a i 0 er lige med 1, så b gange 1 er lige med b, så f af 0 er lige med b. Så vi har altså b her, hvor x-værdien er 0. Hvis vi indsætter stor T i vores ligning heroppe, stor T, det er jo den tid, der går, hvor at vores y-værdi er fordoblet, så står der f af t er lige med b gange a i t, det har vi her. Og denne ligning her kan ved forkortning med b skrives om til 2 gange 2 lige med a i t. Så her har vi en ligning, der gælder for sammenhæng mellem fremskrivningsfaktor og fordoblingskonstant. Hvis man skal finde a, så tager vi den t til rod på begge sider, så står der a herover, og så står der t til rod af 2. Hvis vi skal finde fordoblingstiden store T, så tager vi og bruger logaritmer, som der er beskrevet hernede i mellemregningerne, og bruger man logaritmer, så får man formlen store T lige med ln2 delt med lna. Hvis vi skal se på halvering, er det situationen den samme. Vi har en aftagende eksponentiel funktion, og vi har for eksempel, at fremskrivningsfaktoren nu er under 1, nemlig 0,89 for eksempel. Det betyder, at vækstraten kan udregnes med denne formel a minus 1, og den regner man ud til minus 11%. Det betyder, at vækstraten er minus 11%. Vi har altså en aftagende eksponentiel funktion. Og den er tegnet her. Den skærer y-aksen i b, og vi skal finde ud af, hvor langt vi skal ud, inden at vi har fået halveret vores y-værdi fra b til en halv b. Derfor hedder det halveringskonstant. Halveringskonstant, det er, hvor meget skal vi ud fra 0 ud af x-aksen, indtil at y-værdien er halveret. Vi indsætter igen vores store T i vores ligning heroppe. F af store T lige med b gange a i store T, det står her. Vi skriver op, at f af store T, det vil sige, hvis x-værdien er store T, så er y-værdien en halv b, så f af store T er lige med en halv gange b, lige med højre siden, vi forkorter med b, og så får vi denne ligning her. Og vi kan igen gøre det samme med at dele den op i to formler, hvis vi skal finde a eller finde store T.